Hey guys, det her er SpeedGamers.dk. En anden video, som jeg ikke ved, om I har set endnu, der hvor jeg spiller Black Ops, der sagde min storebror spiller Black Ops på PlayStation. Og nu har han lavet så mange emblemer, og dem vil han gerne lige vise jer. De er totalt fede, og den her gang optager vi lige med mobilen. Men jeg tager bare... Her har vi The Evil Eye. Det er sådan der, på en måde, altså helvedes øje. Og så har vi her The Good Eye. Det er ligesom det der Harman, når han bliver sur. Eller gul, så er det ligesom op. Så har vi Nike her. Ja, det er så Nikes sko. Og så Apple. Undskyld, hvis I lige kan se den der lille sort der prik der. Den skal nok blive ordnet senere. Og så har vi Slender. En af mine bedste. Lige efter de her to. Og så har vi Skrillex. Den har jeg lige lavet. Og det er fordi, jeg tænkte bare på, at det var fedt at vise det. Men tak fordi I så med. Vi ses. Det er SpeedGamers, og vi ses. Før vi lige ses, subscribe, like, comment, så bliver vi ved med at lave flere emblems, videoer og sådan. Så ja, alt for SpeedGamers.dk. Ses.